Bøje, der leger vildbas. Han vil bare lige fortælle Alicia og Gotti, at han er en farlig mis, der kan dræbe et uldtæppe. Nu skal vi se, om han kan klare det. Hey Bøje, har du noget, du skal fange? Er der noget, du skal fange? Du må gerne sige hej. Se kløerne. Se, hvor farlig mis. Farlig mis. Bunderøvsmis.